User left your channel. Ja, de lige skal komme ud og overgive den. Betjent, smid alt dit lort. Jeg har en sniper, der sidder ude på porten. Jeg har en sniper oppe i skolebygningen. Smid alt dit lort. Bare smid det nu. Nej. Det ved jeg også godt. Det ved jeg også godt, hvor jeg står, ikke? Jeg står lige ved den her tæppe. Og hvad så? Og hvad så? Har du problemer med det? Det er meget grønt græs. Bro, det er for sjov, man slår af. Jeg kommer lige ud til det, jeg skal lige fortælle dig noget. Goddag, min ven. Det er fordi, at jeg vil bare give dig koordinaterne til Rebel og drugdealeren og Coke og sådan noget. Ja, jo tak. Men så ud igen. Du kan da ikke sige nej tak til sådan nogen. Jo, tak, man går ud. Ja, nu synes jeg lige, du skal være lidt samarbejds... Jeg skal lige have lov at lukke den her port nu. Nu får jeg da OCD. Det er da træls. Så, nemt. Så. Hvor løber du den vej? Hvorfor skal jeg løbe? Du skal sgu have de her koordinater. Jeg beder dig om det. Skal du ikke have koordinater? Nej, jeg skal ikke bruge dem. Jeg har dem allerede i forvejen. Du lyver. Du lyver. Du er da aggressiv. Hvad med tisse? Jeg er ved at være træt af dig, hva'? Andre vejen er en idiot, der lige trænger af, selvom han ikke gider høre efter, hvad jeg siger. Nej, det er fint. Men her, hvis du ikke forlader området, så får du en kugle lige i hovedet. Nå, så du tror mig også på lidt... Hold nu kæft, mand. Du kommer bare op, hvis du har lyst til at tage. Han står helt frit. Ja, jeg står lige vinker med hvad hedder det... Hvad er du tænkt, jeg slipper ud af hånden, eller hvad? Ja, men her er der kun lidt tid, det er nok så bad. Hold nu kæft, mand. User was moved out of your channel. User left your channel. Am I coming in on you now? Jeg vil også godt have erstatning for min livsglæde, den bare er faldet. Ej, jeg giver dig håndjern. Men ej, det er jo så ærgerligt, du ikke gider forlade PD, når jeg beder dig om det. Jeg sgu... Gider du lukke røven og slippe mig fri, mand? Det er sgu da ikke så svært, mand. Jeg stod og snakkede i en samtale. Ah, luk nu røven, mand. De kommer og henter dig. Jeg har hørt, de er en bande. Jeg er spurgt, mand. Du er da herresej, mand. Fuck, du er da bare der. Det korrupteste svin, jeg har overhovedet har mødt, mand. Jamen, lad mig komme ud til den her bande, som kan tage mig som gidsel. Hvad siger du? User disconnected from. Jeg siger, du er fucking ulækker, din korrupte svin, mand. Er det gidseltagerne? Så du udleverer simpelthen civil til gidseltagere? Nej, det gør jeg ikke. Jeg beder bare om at give dem... du får et lift af dem. User joined your channel. Yes, det er godt. User left your channel. User joined your channel. I lukker bare, hvis vi lukker. User joined your channel. User left your channel. User joined your channel. Men husk nu, dreng, I skal kun give mit lift. Alt andet vil jo være dope. Nå, fordi jeg har ikke tid til at give mig... Herre, det vil jeg ikke tid til at give dig et lift endnu. Så jeg får min venner. Hvor er det korrupt, man. Tak, dog. Jeg prøver bare at få dig væk herfra. Jeg er jo blevet født med to ben at løbe på eller gå på. Jeg skal kraftedeme ud og køre med de der autister der. Nå, hvad hedder det? Du får lige håndjern af, og så kan du bare vinde deres bil. Og så vender jeg lige ryggen til. Goddag. Hvad tror du, Jas? Hallo? Hvor er det fucking korrupt? Nej, hvor er det korrupt.
Nej, hvor er det korrupt, mand. User joined your channel. Det bliver gagget. Spørg om lige ind. What? Yes. User joined your channel. Står han lige sammen med navn? Channel. User joined your channel. Kan det komme ind? Gå på den anden side af ham. Gå lige over ham. User was moved out of your channel. Vi har lige et mindre problem. Herren kan ikke komme ind i vores bil. Han kan ikke komme ind. Forstår mig ret. Vi kan ikke smide ham ind. Hvor er du? Nej, jeg sidder ind. Okay. Vi kan ikke. Det er stort set umuligt. User joined your channel. Kan du bruge det? Ja. Helt på mig. User left your channel. Kan du heller ikke? Okay. Så løber jeg bare lige ud i en mørk skov. Jeg er tilbage lige om lidt. Nej. Bed lige mine om at følge efter mig. Bare lige sige til dem, de skal følge efter mig. De kan allerede gøre det. Nej. Jeg har faktisk godt lige hørt din stemme. Hvad har du at sige her? Det der for fucking korrupt, det der en fucking betjent udleverer en civil til han, først så siger han, at jeg skal, at han vil sætte mig ud af handen. Det er ikke meget. Oh, han siger, du skal dem, der du laver bare en arm. Åh, Tony. Du laver bare lige en armbevægelse, når du har tænkt dig at tage det stille og roligt, så kan det være, at du slipper, bliver sluppet fri. Gentag. Ja, lige meget. Bare tag. Ja, du er stille og roligt nu. Nu kan du snakke. Hvad har du at sige? Jamen, jeg forstår ikke. Hvad mener du med, at det skulle være stille og roligt? Altså, jeg synes det bare, det var lidt korrupt. Hvis du vælger at kalde det korrupt en gang til, så tror jeg ikke, du kan huske noget lige om lidt. Nå, ja, okay. Men jeg synes det bare, det var lidt... Okay, må jeg så kalde det underligt? Ja, jeg synes det bare, det var lidt underligt, at en politibetjent eller assistent eller sådan noget, vælger at udlevere en, der jeg vil lige være at give ham nogle koordinater til de forskellige ting. Og det vil jeg jo bare give ham for at være sød mod ham. Og så siger han, at dem har han allerede. Ej, det gør du ikke. Giv fucking ind. Nej, han drukker mig ikke. Det gør han ikke. Jeg røg lige under vandet. Jamen, hvis du fortsætter lige ud, så vi står stadig lige med herren her. Ja. Kom lige herned. Kom lige herned. Bare lige hold lidt afstand. Bare lige blive, hvor du er. Emil, gå lige op til politibilen. Eller undercover-bilen og Mathias, når jeg slipper ham. Når jeg slipper ham. Her har du nogle sidste ord. Hvad skal nej. Vil du gerne sige undskyld? Ja, jamen jeg kan ikke sige, hvad jeg har gjort forkert. Så du vil ikke sige undskyld? Nej. Okay. Vil du skyde ham? Mathias, når jeg smider ham, når jeg slipper ham med sammen, så skyder du. Men... Du siger til mig, at hvis jeg siger undskyld, så slipper I mig fri? Jeg sagde, at muligheden var der. Men du har ikke sagt undskyld. Du valgte at komme med en anden forklaring. Er du klar, Mathias? Jeg vil godt sige undskyld. 3, jeg vil godt sige undskyld. 2, 1. Ej, det er løgn. Det gider jeg ikke se på det der. Mit liv, mand.